Louisa. Thank you.
Hvis alle spillerne til sidste herregruppe er klar, så kan vi gå på bane 2 og starte den. Og det er Mads Kristoffersen og Josh og Eike fra Gentofte, der skal spille mod Søren Top Hansen og Ben Christen fra Værløse. Kampens dommer er Erik. Thank you.
og to på kort tid. Det er den anden, den der. Er Linus taget hjem? Nej. Fire, så er det kun et point. Det vil være godt, hvis det kunne blive 6-3, hvis det er det tilfælde.